du her? Hvad laver du her? Jeg er bare nede og leder efter en bog til at læse i. Du har nok allerede fundet en, hva'? Hudli hud. Sover mor? Det vil jeg da håbe. Vil du have en lille hudli hud med? Tak, det vil jeg forfærdeligt gerne. Ja, jamen, så tag dig et glas. Tak skal du have, tak skal du have. Hør, far. Jeg har noget, jeg må fortælle dig. Og det er dejligt med sådan en lille hudli hud, når man ikke kan sove. Så er jeg til med lyset. Far. Jeg ved godt, du er ikke min rigtige far. Men jeg kan alligevel godt tale til dig, som du var min ven, ikke? Det kan du, Erik. Jeg er blevet forelsket. Tak skal du have. Hvis ikke det er Rita, så skal du ikke sige det til din mor. Pim, pim. Pim, pim. Det er jo ren whisky. Ja, men jeg har vand deroppe. Det kan vi drikke i morgen. Hvad foregår her? Sidder I og drikker midt om natten? Hudli hud. Vil du have en lille en med? Erik, vil du være så venlig at gå op på dit værelse? Klokken er slået